Ballerup, episode 14. Yeah, halløjsa YouTube. Og min stemme, ja, jeg kan ikke lide min stemme. Så derfor taler jeg lidt mørkere. Det er bedre. Hvis I ser min stemme ikke går, så tager jeg fejl, fordi jeg er i puberteten. Og i dag skal vi åbne julekalender, og det er den 22. og jeg har været til fødselsdag. Og jeg vil have filmet det, hvis ikke at min telefon var hjemme. Og prøv at se, det er mørkt udenfor. Og der, se, jeg har endelig fået færdiggjort det. Altså, nu har jeg fundet af, hvordan man gør det løsere. Så det var meget simpelt. Jeg troede bare, det var sådan for, ja, et eller andet. Men nu fandt jeg ud af det. Så nu vil det i hvert fald være bedre i fremtiden. Vi kan sætte den her. Og så kan den stå der. Hvis den dyder. Sådan. Og nummer 22 der. Og der er ikke sket noget med min stemme. Den er her nu. Det er min normale stemme, det her. Ja. Okay, og der har vi chokoladen. Nummer 22. Lad os se, hvad det er. Vi har en trollnisse. En brøgnisse. Og her nu. Det er nogle flere julekalender. Og der skal vi se lidt tilbage. Først lidt tilbage. Hoppala, det er en lille lort. Det er en lille lort, bror. Det er en lille lort. Hej, Ben. Hej, Bedrøje. Hej. Det er en lille maskine. Kom. Okay. Nu får jeg lov at se, hvordan jeg tager ham op. Hvis I kan se. Jeg gør sådan her. Det er en lille lort. Det er en lille lort. Og jeg holder ham sådan her, fordi at jeg tror ikke, men jeg holder ham sådan her, fordi så kan jeg lige tage højde af ham. Fordi jeg er rigtig irriterende med at få højde på sig. Og sådan noget. Great, min navn er Ben. Han siger wuff nogle gange. Når der er noget, han har det på svangen, så siger han wuff. Så sådan wuff. Altså hvis nu det er noget, han vil, hvis der er noget, han ikke kan nå, eller sådan noget. Og som nu, vi kan bare ikke høre det så meget. Jeg tror, jeg kan høre støjen inden fra stuen af. Det lukker jeg lige lidt for. Imens skal jeg se på Ben. Så kan jeg se, hvad han laver. Mens at jeg er væk. Lad os lige se her. Okay, det er fantastisk. Jeg gør sådan her. Jeg håber, I kan se ham nu. Det kender jeg. Kom her, tykke bid. Hey, hvorfor gider det ikke at stå op? Sådan. Haha.
Ben. Nu faldt den igen. Den er ikke så god til at stå op, den her. Nå. Okay. Nu ser jeg noget nu, hvor de fucking almindelige børn, de er bare dumme. Dem, der er specielle, de er seje. Ja. Jeg kan se dig. Bare så den lille lort. Nu. Vi kan lige se ham her. Den har også en mave, ligesom tyske. Så kan vi se ham her. Kom, Ben. Tyske vil med at tage fotos, og Bente vil med at blive filmet. Kom. Ben, den lille lort. Sit down here. Please sit down here. Sit down here, please. Prøv at se, så sidder han. Han er ikke bare sød. Og så falder han ned her hos mig. Hvis han gider. Kom. Kom. Jeg vil se her. Så kommer han. Så kommer han. Så kommer han. Quick. Kom. Det var så, hvad vi nåede i dag, tror jeg. Ja, det var, hvad vi nåede i dag. Nu kommer Ben op. Hej, Ben. Sig lige farvel. Ja, det er farvel. Sig farvel. Farvel. Ja, det var godt, det her. Det var godt. Kom her. Good mushroom. Så vi glædelig jul alle sammen. Farvel.